Jeg elsker rejser med DSB. Med tog og DSB, undskyld. Der er mange mennesker i Københavnssæsonen i dag. Oh. Jeg tjekker planer her for rejser tog. Afgang til parter. Du har tjekket din rejseplan her, og så det er god idé for rejser. Og så jeg går ned. To kammer sådan. Og nu er jeg her. Hvad er der træner kammer? Hvad er der tog og kammer her? Se træner kammer. Kammer snart måske tager jeg 4 minutter at træne kammer. To kammer, undskyld. Jeg snakker samme plan om på engelsk kammer og engelsk. Det er opdaget nu, det her lille bjernsum her. Det her mand tog. Det åbner, der går ind der. Nu er jeg havne stille for at sidde her. Ja, jeg sidder her. Come.